lave en tur, hvor vi beskriver, hvad der sker? Ja. Så kom med. Ja. Det er i dag fredag, og jeg skulle egentlig have været ude ved buspitter for lang tid siden, men jeg har været lagt ned med arbejde. Og det har jeg egentlig været siden efterårsferien, hvor vi jo gik i gang med en masse byggeprojekter. Så har jeg sådan set nærmest ikke været ude siden. Men er da lidt irriteret over, at jeg ikke har kunnet nå ud og følge processen noget, fordi de er nået langt. De er nået langt derude. De er nået rigtig, rigtig langt. Så jeg glæder mig helt vildt til lige at komme ud nu og se, hvor langt de egentlig er nået. Og så har jeg en anden lille ting. Jeg har et nyt kamera, vi skal have testet i dag. Se om det er noget, vi kan bruge fremadrettet. Nu, jeg har ikke cykel eller noget med, så der kommer ikke noget action i dag. Men derfor skal vi lige have testet af alligevel, så vi lige kan se, hvad muligheder vi har. Så lad os køre ud til buspedalen i skoven. Nå. Inden vi ligner op til buspæder, så kan jeg se, at mafian, freeride-mafian, er nået videre med deres linje. Det er dejligt at se. Det tager lidt tid lige at lære den at kende. Jeg har selv kørt toppen, det første stykke af sporet her. Og det fungerede egentlig ret fedt. Også et lidt andet flow, end vi egentlig er vant til. Så. Men nu er vi snart op på toppen, og jeg kan se busspeed. Jeg har forrykket ørerne. Kan jeg se. Nej. Det kan jeg godt glæde jer til, det her. Jeg kan se rækværk. Jeg kan se helt klappede, lækre pukler. Hvis jeg var plastikkirurg, det er jeg ikke, så havde det her været mit kongeprojekt. Det havde været den fineste penis nogensinde. Med midterroller. Det er sådan noget advanced shit. Ja. Det ved jeg, det ikke virker. Der er så lige en fin dobler der, lige over i bømmet. Nej. Og her også. Der kan du komme her fra bananen og ned. Og så er der lige et lille hop der. Hold nu magle. Og så er der bare været den største bøm hernede. Hele vejen. Kan du se? En der går lavt, en der går højt den anden vej, og et par stykker på rollen. Ja. Det bliver sindssygt. Ja. Jamen, som jeg lige kort var inde på, så har vi faktisk noget nyt udstyr, vi skal have testet i dag. Jeg rækker lige til, så kan vi lige tage en snak om, hvad det er for noget. Det er ikke noget, jeg har prøvet før, så det er helt nyt for mig, og skal i gang med det her. Så lad os kigge på det. Hope they won't shoot me down soon. Her er det så. Nye vidunder. GoPro Max. Hero 8. Ah, det er så ikke en Hero 8. Den hedder bare GoPro Max. Det er efterfølgeren til Fusion. Et 360 graders kamera. Med en masse tech indeni. Det er ikke et review, det her. Jeg skal bare ud og prøve det. Prøve kræfter med 360 kamera. Skulle efter sigende kunne lave nogle ret fede ting. Så lad os prøve at give det et skud. Try to catch me howling at the moon. Så er det ikke noget af det smukkeste, jeg har set i lang tid. Vores nye pumptrack. Busper, der har lagt et kæmpe stykke arbejde. Sammen med andre selvfølgelig. Men
Han har gravet meget. Som altid, så graver jeg jo ikke. Det passer ikke. Jeg graver en gang imellem, men jeg har simpelthen sådan en lortet ryg. Så jeg får ondt i ryggen, bare kigger på en skov. Så det er selvfølgelig lidt dårlig stil. Jeg kan grave gravmaskinen. Det er faktisk begyndt at blive okay til, hvis jeg selv skal sige det. Men nu bliver jeg sat ned i skuret for at hente en løverive og en almindelig rive. Så må vi se, om jeg kan løse den opgave. Hvem ved? Men må den ikke? Jeg tror, det bliver lidt en kort udgave i dag. Der er jo ikke nogen ude at køre, fordi vi bøvler godt nok med at få vandet ud af jorden. Så selvom vi har haft nattefrost de sidste par nætter, så tager det sgu stadigvæk noget gummiagtigt op. Så der går sgu en måneds tid nu, inden vi kan få lov at begynde at testkøre og ændre de småfinesser, der nu måtte være. Forhåbentlig er det kun småfinesser. Det er svært at bygge en pump track. Det tror jeg, de fleste, der har forsøgt sig med det, de er klar over. Så. Men tak fordi I så med, og forhåbentlig så får vi snart noget action på kanalen igen. Så jeg er oppe ind og finde en rive. Vi ses.